Så det her Sourcefix kan så bruges til at optimere den søgning, som man nu engang skal lave efter et eller andet bestemt emne, fordi ungerne kan tit ikke finde ud af, når de skal søge, hvordan de skal finde tingene helt præcist. Så hvis jeg nu søger efter et eller andet, de skal bruge til en opgave, nu kan jeg faktisk sige Britney Spears, sådan der. Skal vi have den frem her. Så kommer der sådan en her frem her. Og så kan man så sige, at den her add to search, Britney Spears, det vil vi gerne have. Hvad vil vi ikke have med i den her søgning? Sex kan vi ikke have med. Der er måske noget omkring songs og lyrics. Vi skal måske have noget med noget galleri. Vi skal ikke have noget med nude med, og vi vil heller ikke have nogle videoer. Er der så noget tilbage? Så når man så søger efter det her, super kedelig lærer, typisk. Så udlader den de der, som vi ikke vil have med her. Ja, så kommer der 3 hits. Og det vil sige, hvis vi så går ned her, så søger den på Google efter de ting, som vi så har fundet, og så skulle den gerne udlade de der ting, som vi så ikke har ville have med. Hvis vi gerne vil finde billeder, der passer på den her, så kan vi trykke på Images her. Så går den ind og finder nogle images, som der så udlader de her. Hvis vi er heldige selvfølgelig. Og YouTube, så kan den gå ind og finde en eller anden ting omkring YouTube der. Fire og jeg, vi sad og fandt nogle forskellige ting her, så vi nu for eksempel gerne vil finde noget omkring nuclear. Ja, fordi nu det ser jo ikke så godt her. Nu har vi med fysik at gøre. Der kan vi igen, hvis vi for eksempel skal finde et videoklip til undervisning, så vil vi sige, at vi vil have noget med bomber at gøre. Ja, nu skal jeg have det her rigtigt. Hvis vi vil nu. Yes. Pakistan. Ej tak, den tager vi gerne ud her. Og eksplosion. Den kan vi godt tage med der. Hvis det så er en bombe, vi gerne vil se en eksplosion af. Og så siger vi så search. Og så kommer den frem med kun 3 resultater, så i stedet for at skulle sidde og lede efter at kigge 10 forskellige eller 20 forskellige igennem, så kommer den frem med lige præcis de ting, vi gerne vil have. Det var så den ene af dem. Den anden, det er den, der hedder